Yo, what's up? Team Fit by Choker, velkommen til dagens video. Jeg håber I er fresh. Jeg er fucking fresh. Vi starter dagen lidt sent ud i dag. Klokken den er verden 10:10 eller sådan noget. Men der er en god grund til det hele, fordi at vi skal for første gang ud at løbe. Jeg har været ude at løbe den første tur. Som I kan se, det har taget mig 40 minutter. Løbet 6,7 km. Og det har jeg gjort af den årsag, fordi at jeg skal have min ultramarathon her på lørdag. Og der er runden 6,7 km. Og der har jeg taget det i et tempo, som jeg tænker, at der er holdbart. Jeg løber nok lidt langsommere nu, hvor det er udenfor på trail og så videre. Men hvis jeg lige løber lidt langsommere, så er jeg nok færdig sådan 10-12 minutter før. Så har jeg 10-12 minutters pause, og så kører jeg på. Så i dagens anledning, i og med at jeg ikke har løbet i 10 dage, så var planen egentlig, at jeg vil løbe 20 km udenfor. Men som I kan se, så har det sneet sindssygt meget, og jeg gider ikke at lege Jeopardy med mit knæ i forhold til, at 7.30, hvis jeg nu glider og vrider om, eller et eller andet døde. Så derfor bliver jeg på løberen, og i stedet for at løbe 20 km på løberen, det er røvsygt. Så har jeg valgt at dele op de her intervaller. Så første runde 6,7 km, så cykler jeg lige en 5-10 km, og så løber jeg igen 6-7 km. Og i morgen havde jeg jo tænkt mig at løbe 5 km udenfor, men der tænker jeg at køre lidt det samme, således at jeg får 4 gange 6,7 km inden på 2 dage, ind under huden, således at jeg får lidt over 25 km træning, selvom at jeg har et løb på lørdag, hvor jeg ikke har løbet i 10 dage på grund af mit lorteknæ her, så er det nok den bedst mulige måde at gøre det på i forhold til det, tænker jeg. Så nu har jeg løbet den første runde, nu skal jeg cykle, og så løbe igen. Så spændende, spændende, spændende. Det bliver sindssygt godt. Så nu siger jeg lige gem den her, den gemmer, og så skal vi have ændret cykling. Fuld på, 2 nye rekorder, som om. Men anyway, ja tak, let's go. Fuld sving, fuld power. Vi holder et okay tempo. Plus 200 watt. Jeg tænker, vi tager en 5 km. Hvad hedder det nu? Cykeltur. Back on track, op på hesten igen. Eller ikke op på hesten. Op på løbebånd. Giver vi den gas. Fuld fart, jeg kan mærke endorfinerne. Og motivation. Så fuld fart fremad. 1,2 km tilbage. Cykler vi videre her. Holder tempo plus 200 watt. Cirka 28 km i timen. Der er siddet på panden. Den drypper. Vi elsker det. Fuld fart. Sådan der. 5 km på at køre igennem. Men det er slutspurt til sidst. Og nu anden omgang af de her, hvad skal man sige, 6,7 km. Så her skal en trøje se ud, når man er færdig med en god omgang træning. Så fuld fart fremad. Nu stiller jeg lige 0-stil fuldført her. Bum. Og så ned på løbebånd på mit ur. Bang. Og sådan der. Ja tak, let's go. Du. Hey, ho, ho. Prøv lige at tjekke her. 10,6 km, altså plus sammen med det, som jeg løb først. Den fortsætter bare det, jeg bruger af, når jeg trykker stop her. Så trykker den først pause, og hvis jeg starter, så starter den derfra, hvor jeg var. Så til den hurtige, så skal jeg så op på cirka, hvad hedder det nu, 13,5. Så er jeg done for i dag, hvis man kan sige det på den måde. Så fuld fart fremad. Vi har under 3 km tilbage, så vi giver den gas. Dejlig, benene er friske. Hovedet er med. Det eneste, der er nederen, det er, at det er sygt kedeligt at løbe på løberen lige meget, hvad jeg sætter på og så videre. Jeg vil hellere løbe 10 km udenfor, end at løbe 5 km indenfor. Altså. Men anyway, det vigtigste er, at tingene bliver gjort, og vi arbejder os op, og forhåbentlig får vi kørt et rigtig godt løb igennem på lørdag. Jeg er meget spændt. Lige nu 7:13, jeg kan næsten ikke mærke noget i mit knæ, hvilket er et godt tegn, men det er også på en billig baggrund med løbebånd underlag, så er skoene lidt mere, og især når jeg har sådan nogle gummi sko på, så gør det hele en lille smule lettere. Men anyway, tjek til fra, at vi ligger arbejdet i det og knokler. Blev der fandme kørt igennem, også filmet content og så videre. Men prøv at, det var sgu noget af en omgang. Jeg har godt mærket, at mine ben er lidt trætte nu. Og sidst, det var ikke fordi jeg var sådan helt ødelagt, men det var bare kedeligt, kedeligt og kedeligt. Altså at løbe indenfor så lang tid.
Jeg synes, det er fint nok med 5 km, sådan. Det er sådan relativt hurtigt overstået. Men hvis du gør det over en længere periode, det er lidt træls. Men prøv at det gjort. Træn. Jeg er okay fortrøstningsfuld med mit knæ. Det er kun lige kroppen, jeg kunne mærke med tæer, der har løbet længere løb. Når man begynder at få ondt i ballerne her, så betyder det, at man begynder at bruge muskler, men der måske ikke er stærk nok til at tage den distance, eller så langt, som man gerne vil. Men det må vi jo tage med derfra i forhold til det hele. Men i hvert fald, som sagt, okay fortrøstningsfuld. Det skal nok blive godt i forhold til det hele. Og i mellemtiden, mens I kan stå der, så kan jeg lige smide den her over. Fordi at der er rent vasketøj. Men må jeg lige høre, hvad glæder I, eller glæder jeg til at følge med på det første? Og hvis I gør, hvad glæder I så, ja, så til at følge med på allermest? Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide, fordi nu hvor du ser den her video, så har du jo en eller anden form for interesse i ultramaraton, hvis man kan sige det på den måde. Så derfor, lad mig endelig høre, hvad du har på hjertet i forhold til at godt kan lide at følge med. Fordi så kan det være, jeg får smækket mere af den slags content op. Og det er jo ikke til at klage over, vel? Så skriv ned i kommentarfeltet. Altid spændende at vide. Hvad spiser jeg efter sådan en omgang træning? Det skal jeg fortælle jer nu her. Jeg har stegt noget kyllingekød. Hakket kylling. Synes simpelthen, det smager godt, hvis man lige krydrer det rigtigt. Og jeg tager faktisk sådan en god 400 gram, fordi jeg har virkelig givet den gas. Og husk, mit mål, det er jo egentlig bare at, hvad skal man sige, have masser af energi, og det får jeg igennem i mad. Så det er ikke fordi, at jeg har nogen specifik mål om at være hakket det ene og det andet, og kæmpe stor muskelmasse osv. Tværtimod, jeg vil bare spise godt, træne godt, og have masser af energi, og kunne præstere, når jeg skal præstere, det vil sige, i den gas. Og derfor krydrer jeg det lige med noget ris, og det er faktisk bare dagens første måltid, faktisk. Det er faktisk første måltid. Jeg har simpelthen haft så travlt i dag. Så det er bare det, jeg skal nyde nu her, og det er også derfor, jeg spiser sådan en stor mængde mad lige nu. Så nu vil jeg ned og se noget friends, samtidig med, at jeg spiser min lækre måltid her. Hej, siger adios, amigos. Vent lige, jeg rejser mig for hurtigt. Svimmel. Men venner, jeg runder af for i dag og siger tak, fordi I har fulgt med. Tak, fordi I har set med. Og så ses vi bare til en ny vlog. Jeg ved ikke, om jeg vlogger i morgen. Det gør jeg måske ikke. Ellers så ses vi i hvert fald indtil næste video. Og igen, husk at følge mig på Instagram, hvis I vil have meget mere. Og TikTok for den sags skyld. Bare søg på mit navn, tjekker Alissi. Så tænker jeg, at jeg popper op i hvert fald. Men anyway, jeg vil gerne lige give en anbefaling. Ærligt. Jeg bor nærmest i dem her, og jeg har fundet ud af, jeg tror måske godt, jeg kunne være i en mindre størrelse, og nu skal jeg se, jeg bruger normalt 44, passer helt perfekt alle tre. Og så ved I jo, jeg har så fejlbestilt, så bestilte jeg en 43 for stor, nu har jeg bestilt en 42, den er for stor, så jeg skal måske ned i en 41, altså, men anyway. Nu sidder jeg og holder øje med nogle flere varianter, når de kommer på tilbud, så tænker jeg lige, at jeg skal have et par mere i en anden farve. Bare lige for at sige, okay, ved du hvad, de er sgu dejlige. Fordi jeg gider ikke gå med dem her udenfor endnu, fordi at sne slutter alle de her ting. Så kommer de til at se sådan her ud. Men det, der er nice med dem her, I kan se, at den har en glat overflade. Så jeg tror, at den er meget nem at vaske lige på nær det her. Men resten her skulle vist være super nem, ikke ligesom dem her. Men det var lige lidt sniksnak. Vi ses! Husk at like og følge. Hey, hey.